Andreas, det var en rigtig, rigtig god uge at være Esbjerg-spiller i sidste uge. Hvordan var det med 6 point i to så vigtige kampe? Det er selvfølgelig dejligt. Det er altid dejligt at vinde, og 6 point det er jo endnu bedre, så det kunne ikke have været en bedre uge for os. Og man kan sige, nu fik I den her Final Four-plads, som vi også snakkede med nogle af dine holdkammerater, og mange fans har sukket efter. Hvordan er det at vide, at I om nogle måneder skal spille efter den første titel i sæsonen? Det er selvfølgelig fedt. Altså, nu har vi de seneste par år ikke kvalificeret os til det, så det er selvfølgelig noget, vi glæder os rigtig meget til at arbejde hen imod. Så det er virkelig om at være fokuseret her det næste stykke tid og gøre sig klar til Final Four. Det bliver en oplevelse i hvert fald. Og holdet ser jo rigtig, rigtig godt ud. Og du har sådan set også spillet nogle rigtig fine kampe og fået lavet lidt point og sådan noget. Hvordan synes du selv, det går personligt? Jamen altså, det er jo altid lettere, når holdet gør det godt, så går det som regel også bedre for en selv. Så holdet spiller godt, det er jo også skyldigt, at jeg spiller godt. Så det er bare fedt, og det er altid dejligt med lidt personlig succes selvfølgelig. Så det er bare at blive ved at arbejde hårdt. Og nu venter der både en kamp mod Odense, og inden længe venter der også et par kampe mod Sønderjyske, lokalopgør. Glæder du dig til at komme ud og spille mod dem igen? Ja, det gør jeg. Det er jo altid fedt at spille ishockey, så vi skal bare blive ved med at spille sådan, som vi gør, og blive ved med at vinde og tage de 3 point. Så det er bare at blive ved at spille, som vi gør, så er jeg sikker på, at det nok skal blive fornuftigt. Det lyder fantastisk. Vi glæder os til at se jer i aktion igen. Tak for det.